og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave en top sang, sange, sådan lige nu. Fordi at, ja, vi har virkelig lavet sådan en video, hvor vi sådan sidder og snakker i sådan ret lang tid. Så det tænkte vi bare, vi gør i dag. Og vi vil også ønske for, at der ikke har været videoer, hvor vi har været sammen i sådan over en måned nu. Har den en måned? Ja, fordi at... Det er fordi, at jeg har haft lidt planer om, at man måske skulle stoppe på YouTube, men så gør jeg ikke alligevel. Jeg synes bare, det er hyggeligt. Vi gør det bare for sjov skyld. Og vi synes bare, det er ikke fordi, vi gerne vil følge eller sådan noget. Vi synes bare, ja, altså, jo, selvfølgelig vil det være fedt at have mange. Men altså, vi gør det jo, fordi vi synes, det er sjovt, så det er det, vi bare vil med. Ja, men vi bare vil bare sige undskyld for, at vi ikke har lagt video op i lang tid. Men ja, jeg synes også bare, vi skal komme i gang. Okay, min første yndlingssang, det er The Ocean. Med en eller anden, der hedder Martin, tror jeg. Jeg kan ikke lige huske. Jeg kan lige skrive, hvem det er fra. Jeg har bare skrevet om The Ocean. Og ja, I kan lige høre den her. Ja, det er en mega god sang. Og den var sådan stille, men der var ferie og sådan noget. Den er ikke stille. Jeg synes, den er sådan lidt stille-agtig, men jeg kan rigtig godt lide den. Ja, så har jeg Still Falling For You med Ellie Goulding, den der. Still falling for you. Still falling for you. And just like that, all I breathe. Og den er virkelig bare god. Altså virkelig. Og også fordi for Bridget Jones' Baby. Og den er bare virkelig god. Vi hører den bare så meget, sådan, hver gang vi sidder i bilen. Så det er bare sådan, oh my god, jeg skal stille forholdet for you. Men det er sådan, det er sådan en favorit for begge to, fordi vi er begge to bare vilde med den. Ja. Det er Kids med One Republic. Jeg synes faktisk ikke er så god. Jeg kan rigtig godt lide, jeg synes den er dejlig. Den kan jeg lige høre der. Den er i hvert fald mega god, den kan jeg rigtig godt lide. Ja. Yes. Så tager jeg min nummer to, og det er Not Today med Imagine Dragons. Den er mega sørgelig. I sommerferien, da vi kørte sådan til Budapest, der hørte jeg den så meget i bilen. Jeg hørte den så meget. Det var sådan, jeg blev bare ved med at replay den. Sådan, det var bare så, den er så god, og den er også bare så sørgelig. Også fordi den er fra Me Before You, og den var så sørgelig. Jeg finder det, men jeg kan ikke tage det. Oh my god. Sad life. I kan høre sangen her. It's gotta get easier. Min næste yndlingssang, det har været Secrets med One Republic. Den har jeg været meget glad for. Silja kan også rigtig godt lide den, ikke? Ja. Og ja, den kan I lige høre her. What you want to hear, something that a life goes in. Nå, har du en? Det er The Man Who Can't Be Moved med The Script, den der. In a place that with me. Gammel og magnifico. Okay, min det er In the Name of Love med, det ved jeg ikke, hvis jeg glemmer, den er mega god. Med Martin Garrix og Bebe Rexha. Ja, den er mega god. Ej, han er Martin Garrix, han er faktisk ret lækker, jeg så videoen. Og så stiller mig jo bare sådan. Det der, hvor man er storm og det der svømmingpoolen. Ja, han er pæn, han er. Wow, hvorfor har vi ikke set det før? Men i hvert fald, det er In the Name of Love, og den kan I lige høre her. Den sang, vi bruger til introen, den der, hvor der står babysisteren, der bruger vi også den sang. Okay. Min næste, det her I won't let you go med James Morrison. Og den er bare fucking god, man. Altså, virkelig, det er også en gammel sang, og den er bare, jeg har bare haft sådan et eller andet for gamle sange her. Jeg tror, den er faktisk kun fra 2010 eller sådan noget. Ej, så er den kun 6 år gammel. Den er vildt. Den kan I så god. Den kan I høre her. Okay, min sidste sang, det er Love Somebody med Aura. Det er den. Nej, har du den sidste? Min sidste, det er Give Your Heart a Break med Demi Lovato, og den har jeg bare hørt så meget. Den er hot and break. Give your heart a break. Let me give your heart a break. Your heart a break.
og det ville være til, at hun har den flotteste stemme. Også i Heart Attack, ikke? Den der, give me a heart attack! Og så kom hun sådan. Er det ikke den, du mente? Nej. No. Det er Heartbreak, det er en anden. Heartbreak ja, og Heart Attack, ikke? Der, hun kan bare, altså hun er bare god til at komme de der toner der, de der høje toner. Mm. Tak fordi I så med den her video. Husk at like, abonnere og kommentere, det vil gøre os glade. Og så ses vi. Hej. Hej.